går ud på, at skoleelever de lærer at udvikle idéer, og idéer, der kan bruges i praksis. Så går det ud på, at virksomheder, skole, by og samfund, de forener sig og laver noget godt nyt til fremtiden. Jeg synes, det er sindssygt vigtigt at få innovation på skoleskemaet på grund af de forandringer, der også sker i verden, på den måde, vi skal tænke på ude i erhvervslivet, men også på den måde, vi er inde i skolesystemet, vi er nødt til at tænke anderledes. Det med at have nogle kompetencer og værktøjer, vi kan bruge på at komme med nye løsninger, komme med nye idéer. Altså, vores udfordring, det var jo at ligesom på en måde lave fremtidens skole med vores egne idéer og få sådan en aktivitet ind i vores skoledag. FN de stillede også nogle udfordringer, som vi skulle lave ved de forskellige mål. Havde, og jeg fik så ligestillingsmålet. Værktøjer, eleverne har arbejdet med, det er fjerne og tilføje. De skal fjerne noget, de skal tilføje noget. En kop, et produkt, et sammenhæng, et hus, det kan de bruge alle mulige steder. De skal se på max min, som nummer to hedder. Hvad kan maksimeres, hvad kan minimeres? Hvad kan der være flere af, færre af? De skal kombinere med noget fra nogle helt andre verdener, nogle helt andre steder. Fordi så sker noget helt nyt. Det tredje værktøj. Og det fjerde, det er, at de skal kunne se noget på en anden måde, bruge noget på en anden måde. En stol er ikke kun en stol, men brug stærkning, og sådan kan vi gå videre. Vi har stillet dem en udfordring omkring fremtidens skoledag og aktivering af skoledag, og vi har i dag set et resultat, hvor de rent faktisk har leveret et produkt, som jeg tror på, at skolerne kan tage med i fremtiden. Vi ser det som en stor styrke i deres personlige udvikling, også fremadrettet. Jeg synes, vi har lært at tænke anderledes at arbejde mere sammen med forskellige klasserne. Det er bare den samme hele tiden, og så også blunde anderledes i en virksomhed. Det, jeg har lært ved at være med i den ende, det er at tænke på andre måder og finde på andre ting, som måske ikke lige man tænker på ellers, hvis du ikke har været på den ende.